Mor. Kan man godt se det vasketøj på gulvet? Nej, mor. Okay, hej. Hej sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave endnu en video, som er det her 10 ting. Der var vildt mange, der synes godt om den sidste, hvor jeg lavede 10 ting, alle mennesker gør. Som er linket nede i beskrivelsesboksen, hvis I kunne tænke jer at se den. I dag der er det ikke 10 ting, i dag der er det 10 råd. Det er nemlig 10 råd om... Altså mine bedste 10 råd om at starte en YouTube-kanal, eller om generelt at være YouTuber, hvis det er noget, man kunne tænke sig om. Jeg får rigtig mange kommentarer, rigtig mange beskeder med folk, der spørger om råd, og sager og skriver. Så tænker jeg, ved du hvad, det kunne være en god idé at lave en video om råd. 10 generelle råd, som er rigtig gode, og som man altid kan bruge, hvis man kunne tænke sig at have en YouTube-kanal, og altid har tænkt over det, og hvordan man ligesom fører den videre, så den eventuelt kunne blive til noget. Mit første råd, det er... Vær dig selv. Det er virkelig, virkelig vigtigt, at man er sig selv. At man er sig selv 100% igennem. Der er jo dem her, som laver en rolle på YouTube, hvilket er mega fedt. Altså, så har man ligesom den her rolle, som man er, som er totalt langt fra den person, som man egentlig er. Hvilket også er fedt nok, for det er jo skuespiller. Det er helt vildt fedt, og jeg har mange af mine kollegaer, som har en rolle, som er helt normale mennesker normalt. Hvilket også er fint at have en rolle, men så enten kør den all in med rolle, eller så være 100% dig selv. I hvert fald, du skal kunne finde dig selv i det, du gør, og du skal kunne se dig selv i øjnene i det, du lægger ud, og tænke, okay, det er fedt det her, om det så er entertainment, hvor du er en anden rolle, eller det er noget, hvor du sidder egentlig af dig selv og deler af dig selv. Råd nummer 2 er, at man skal være original. Ikke efterligne andre, men det er okay at få inspiration. Jeg fik inspiration, da jeg startede meget af Amerika, ikke af nogen bestemte YouTuber. Jeg fik bare inspiration, fordi det gav mig inspiration til generelt at starte. Ikke hvad jeg skulle lave eller noget, men jeg tænkte bare, okay... jeg tænker, at beauty det starter jeg med, og jeg kunne egentlig også godt tænke mig at være lidt personlig, og så kunne jeg egentlig også godt tænke mig at være bundærlig. Og så er det egentlig blevet til det, som jeg er nu, hvilket gik okay for mig. Det jeg mener med ikke efterligne andre, det er, at jeg synes, det er virkelig vigtigt, at man ikke gør noget, som andre gør præcis. Igen er det okay at få inspiration, men lad være med at gøre det sådan, at folk i dit kommentarfelt skriver, ej, okay, det der, det gør du. Du efterligner Christine Slot, du efterligner dit og dat. Lad være med det. Fordi at det giver en bagslag, og så tænker folk, okay, hende der, hun er bare en efterligner, så hende gider vi ikke abonnere på. Vær original, vær dig selv, gør et eller andet fedt, hvor du tænker, hvis du får en idé og tænker, hey, jeg vil være YouTuber, jeg vil lave YouTube om whatever, så gør det, hvis du føler for det. Nummer 4 råd, det er tænk nyt. Tænk på nye videoer, nye videoidéer. Selvfølgelig skal man med på bølgen, for eksempel det her Bean Boozled Chili Challenge og sådan nogle ting der. Det er fedt at lave, og det er fedt, fordi der er mange, der gør og sådan noget. Men tænk nyt. Det jeg mener med at tænke nyt, det er egentlig bare at tænke nyt. I ved sikkert, hvad jeg mener. Lav nye ting, som I ikke har set før, eller I ikke føler er set før i hvert fald. Det er mit nummer 4 råd. Råd nummer 5 er, upload regelmæssigt, mindst 2 gange om ugen, fordi at man holder ligesom kanalen i gang, så... og det er jo min egen erfaring, jeg kan sige, at jeg uploader, eller jeg snakker ud fra. Jeg synes, at det er det mindste, man kan byde sine følgere, når man i hvert fald har ramt et okay højt følgertal. Når der er nogen, der regner med, at der kommer en video ud, så jeg kører efter et princip, der hedder mindst 2 videoer om ugen, fordi at den skal opdateres ens kanal, og det er, nu lever jeg af det, så jeg gør det helst gerne flere gange, men mindst 2 gange om ugen, for nogle gange har jeg jo mega travlt med alle mulige fede projekter, der skal ud til jer også. Det er mit princip, mindst 2 videoer om ugen. Regel nummer 6, eller regel, råd nummer 6. Det er, kæmp dig selv hele vejen. Det er okay at få en smule hjælp på vejen, men glem alt om shoutouts. Det værste, jeg ved, aldrig nogensinde noget, jeg har gjort brug af, er shoutouts. Jeg synes selv, at man skal kæmpe vejen. Jeg har været med på få YouTube-kanaler, som man kan sige har været større end mine. Så altså det man tit gør ved en collab, det der er mega smart, det er fucking fedt, og det er fedt at have en YouTuber ind på en kanal. Men teknisk set, så giver det jo også flere følgere begge veje. Og jeg har lavet collabs med nogen, men det har ikke været nogen, hvor det har givet mig det vilde. For jeg har meget gået op i, at jeg selv vil kæmpe mig vejen. Altså jeg synes selv, man skal kæmpe, og derfor der er også nogle ting, jeg siger nej til. For eksempel rigtig små YouTuber, der godt kunne tænke sig at lave en collab. Der er meget sådan, nej, ved du hvad? Jeg har kæmpet mig vejen selv, og det synes jeg helt klart også, at du skal gøre. Jeg har hjulpet en del YouTuber på vejen, som faktisk er blevet rigtig store nu. Nogle af tingene kan man da godt... jeg kan da godt fortryde, at jeg har gjort det, fordi... At så bliver folk sådan lidt... De glemmer at tænke over, hvor meget man egentlig har hjulpet. Og så er det bare fedt at have de YouTuber der, uden at tænke over, at jeg måske har givet dem 30.000 af deres følgere. Men det er jo principper, det er jo en tanke, man har, ikke? Men derfor, bare generelt kæmp vejen selv. Kæmp dig op, fordi så har man det også bare fedt i sidste ende. Jeg har det helt vildt fedt, fordi jeg ved, at jeg har kæmpet vejen selv, og jeg har gjort noget unikt, som folk har synes om.
og som folk har synes er fedt. Og så ved jeg, at det er 100% mig selv hele vejen igennem, og det er ikke fordi, jeg har fået shoutouts fra nogen eller noget. Nummer 7 råd er: ikke fangirl eller fanboy, hvis du møder en YouTuber, en større YouTuber. Hvis man f.eks. er mindre YouTuber, man kan også være stor YouTuber, og man møder et andet fænomen i medieverdenen. Det kan også være en tv-vært, det kan også være en X-Factor-deltager, whatever. Der er mit princip meget: ikke fangirl eller fanboy. Jeg er sådan, der er mange mennesker, der er få mennesker, jeg sådan er fan af. Fordi det tror jeg lidt, man lærer, når man kommer i branchen. Jeg har mødt rigtig mange fede personer, hvor jeg bare har været sådan: fuck, respekt, du er pissedygtig. Fedt musik, fedt entertainment, eller hvad nu folk har lavet. Jeg synes, det er meget, meget vigtigt, at man holder den totalt straight og siger respekt, fordi at jeg ved det, at det underligste i verden er, hvis man har siddet og kigget på en YouTuber, og man har tænkt, ej, hvor virker hun bare som en fed person, og så man møder personen i virkeligheden, og de er bare totalt op og kører over en, og bare sådan, ah, og sådan noget, og især hvis man selv er YouTuber, så tænker jeg, okay, okay, vi laver det samme, vi har samme interesse, men kan det godt bare være sådan, hej, fedt at møde dig, sådan er jeg meget selv. Så ikke fangirl eller fangirl eller fanboy, hvis du møder andre YouTubere i et community, eller hvis du kommer ind i det. Fordi det er der ikke mange, der synes godt om. Så er man advaret. Regel nummer 8, hvorfor siger jeg regel? Råd nummer 8 er: tænk dig op, inden du starter, have ikke for høje forventninger. Og den er vigtig, fordi inden jeg startede YouTube, tænkte jeg mig rigtig meget om, og jeg havde det ikke så nemt og sådan noget. Men jeg tænkte, at ved du hvad, det kunne være spændende nok. Jeg ved godt, jeg ville få bagslag på det her, fordi jeg sidder foran et kamera og plaprer om alt muligt pis, og folk vil synes, det er mega underligt, at jeg sidder og snakker ind til et kamera. Og jeg havde det ikke nemt i forvejen, som sagt. Men jeg tænkte, ved du hvad, folk skal ikke holde mig tilbage, fordi det her jeg virkelig lyst til. Der var YouTube så heller ikke så stort, og nu er der rigtig, rigtig, rigtig mange om løbet. Altså rigtig mange, der godt kunne tænke sig at være YouTuber. Så det er måske lidt mere normalt. Men det er så også derfor, at jeg vil sige til jer derude, at I skal ikke have for høje forventninger. Jeg ved godt, at man som lille bitte YouTuber, der var jeg jo sådan, wow, okay, hvis jeg når 100 abonnenter, så er det bare mega vildt. Og jeg ved, at nu om dagen, så er der rigtig mange unge, der gerne vil, og de vil jo gerne op på størrelser som 20.000 følgere, 30.000 følgere og sådan noget, og håber, at de kan komme det. Man kan sige, at da jeg startede for 2 år siden, var det måske lidt nemmere, hvis du havde noget unikt og komme op på et højt følgertal. Men nu er det bare så svært, fordi der er så mange om løbet. Så det er også derfor, at man skal kunne noget unikt, og man skal have en bestemt passion for det, man laver, og så komme med noget nyt. Fordi ellers så er det virkelig svært at komme op. Men i hvert fald, så tænk nyt og sådan nogle ting, og så ikke have for høje forventninger, fordi måske så bliver det ikke lige, som man har forventet, men måske bliver det alligevel til noget alligevel. Og have tålmodighed også. Altså, det er virkelig også en ting. For mig der gik det voldhurtigt, og jeg fattede det ikke, og det var totalt uvant for mig, og jeg forstod ingenting. Jeg tror, det var fordi, jeg var den første, som var bundærlig, og som var ligeglad med, hvad andre folk de tænkte, og det tror jeg, at der var rigtig mange, der synes om. Så, men nu er jeg her jo, så er der jo rigtig mange, der måske har tanken om, jeg vil også gerne være som Christine, men så er det først, at det giver bagslag, hvilket jeg egentlig synes er pisse ærgerligt. 10. og sidste råd er: vær stolt af din hobby, fordi når man starter som ny YouTuber, vil der altid være nogen, der har en eller anden kommentar. En kæk kommentar om, at du sidder også bare, du har ikke nogen venner, du sidder for dit kamera og snakker for dig selv og sådan noget. Dem fik jeg. Selvfølgelig er folk ikke onde over det hele, kan man sige. Men det er virkelig vigtigt, at man så siger, selvom man får dumme kommentarer, siger ja. Og ved du hvad, jeg er fandme stolt af det, jeg gør, fordi jeg elsker det. Altså, vær stolt af det, man gør. Aldrig nogensinde lægge skjul på det. Jeg ved, at der er nogle YouTubere, derude, som ikke siger det til deres venner, og ikke siger det til deres familie og sådan noget. Altså, det var det første, jeg gjorde. Så vær stolt af det, uanset hvor langt du er, om du er helt from the bottom. Altså, bare gør det. Vær stolt af dig selv og sige, hey, jeg har lavet en YouTube-kanal, jeg kunne godt tænke mig at lave YouTube-videoer, fordi jeg synes, det er pisse fedt. Vær stolt af det, du gør, og selvom det måske er lidt grænseoverskridende, måske i den by, du bor i, eller bare i din omgangskreds. Det var alle mine 10 råd, jeg håber, de kunne blive brugt til noget. Hvis I gerne vil have, at jeg fortsætter det her 10 ting, 10 råd, 10 whatever, så husk at smide et like. Husk at subscribe til kanalen, hvis I også kunne tænke jer at se mere, og at jeg uploader nemlig mindst 2 gange om ugen, som jeg fik sagt i den her video. Det er ikke alle, der lægger mærke til det, men det gør jeg altså mindst. Nogle gange 3, nogle gange 5. Men sådan er det jo. I hvert fald, så husk også at følge mig på Instagram, hvis ikke du gør det i forvejen. Husk at følge mig på min offentlige Snapchat, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så er det gerne tilbage ind at sige, at I er de bedste i hele verden, og at vi selvfølgelig snart ses igen.